1, 2, 3, 4. Nu skal I høre om Kasper. Han er nu blevet 14. Han skal konfirmeres, så nu er det på med skjorten. Se, han kan lide at køre på ATV og crosser. Han kører vildt i timer, til han får øl med nosser. Cykler op i Sverige med trailer fyldt med udstyr. Kasper juler lystigt med, han sparer sine kræfter, for de skal bruge senere til kebab og bøf på dåse. Det er det bedste han kan få, til det han siger ja tak. Så vi siger hej, så tillykke med dig, yeah, yeah. Hvor må du nu skal hen? Hvor må du nu skal hen, yeah. Det bliver nice at følge. Når vi på tur med kano, skal oversøge en padle. Råber far, kom så, nu skal der bare kæmpes. Vi kigger hen på Kasper, han sidder der og daser. For Kasper ingen pakaj har, han mente 2 var nok, yeah. Så vi siger hej, så tillykke med dig, yeah, yeah. Hvor må du nu skal hen? Hvor må du nu skal hen, yeah. Det bliver nice at følge. Dit overskud du bruger på fodboldtur og larm. Du banker løs på trommerne, så tyskerne de klager. Du er en rigtig knaller med lort på sko og trøje. Drillesyg med vilde gags, da det må vi bare døje. Så vi siger hej, så tillykke med dig, yeah, yeah. Hvor må du nu skal hen? Hvor må du nu skal hen, yeah. Det bliver nice at følge. Tillykke til Kasper, vor dreng. Tillykke til Kasper, vor ven. Tillykke til dagen i dag. Tillykke til Kasper og skål, yeah! High five! High five!